I sidste uge var der flere af jer, som fortalte os, at I gerne vil vide lidt mere om, hvordan det går i Ukraine. Så jeg synes lige, vi skal se på, hvad status er på krigen. Ja, krigen er stadig i gang, og det har den været i næsten halvandet år. Russiske og ukrainske soldater kæmper mod hinanden. Og det er især her i byen Bakhmut, at der har været voldsomme kampe i løbet af sommeren. Det meste af krigen har det været russerne, der har angrebet, og ukrainerne har forsvaret sig. Men i starten af sommeren begyndte ukrainerne at angribe tilbage. We are looking for targets of Russian positions. Ukrainerne er begyndt at slå meget mere tilbage på russerne, end vi nogensinde har set før. De bruger især droner til at angribe Rusland og prøver at ramme militære steder, så de har færre våben at kæmpe med. Men man ved ikke, om alle de droner, der har angrebet Rusland, kommer fra Ukraine. Mange troede, at det ville gå rigtig godt for Ukraine, når de begyndte at angribe Rusland tilbage. Blandt andet fordi, de har fået mange våben fra andre lande. Ukrainerne havde håbet på at vinde en masse land tilbage, og at det ville gå forholdsvis hurtigt. Men hvordan er det så gået? Det er gået langsommere end forventet. Blandt andet fordi Ukraine løb ind i nogle svære ting på vej. Ukrainerne har vundet nogle områder tilbage, som Rusland havde taget. Men Rusland har også stoppet mange af dronerne og har stadig kontrol over mange områder i Ukraine. Der er en generel stemning af skuffelse hos folk over, hvor langsom den her offensiv den går. Men angriber Rusland stadig Ukraine? Rusland angriber stadig, og der er rigtig mange ukrainske byer, hvor krigen foregår og som bliver ramt. Okay, men hvad så med dem, som bor i Ukraine? Krigen er blevet hverdag, men folk er også virkelig, virkelig trætte af krig i Ukraine. Så det er der nogen, der prøver at gøre noget ved. En af dem er Vova, som altså stadig har store drømme. Jeg ville gerne have været med i en klub populær i Ukraine. Eller gerne have været med i Ukraine. Han og vennerne spiller nemlig stadig fodbold et par gange om ugen. Старші розбивайтесь по три людини у такий складний час. Це дає не тільки дітям, а й батькам позитивні емоції, щоб відволіктись от цих реалій війни. Fodbold hjælper nemlig til at tænke på noget andet, end at man bor et sted, hvor der er krig. Men det er svært at glemme helt. For tæt på banen, her i den ukrainske by Kherson, kæmper russiske og ukrainske soldater. Og det betyder også, at mange af Vovas holdkammerater ikke er med længere, fordi de er rejst fra byen. 7,5 år i den klub, jeg ikke skuchate. Det er hvordan? Nogle ukrainere er for eksempel rejst til Danmark. Efter krigen startede, er der kommet over 31.000 ukrainere her til landet. Og her har de prøvet at have en god sommerferie. Blandt andet på feriecamps. Min søn kan godt lide at bo i Danmark, og måske frem til vi bliver her. Vi skal nok holde jer opdateret, hvis der sker noget nyt med krigen i Ukraine. Det var jo jer, der havde skrevet til os med et ønske om en status på krigen. Så husk, I kan altid skrive til os med ønsker, hvis der er noget, I gerne vil vide eller lære lidt mere om. I kan gøre det ved at sende en mail til os til Ultranyt eller sende en besked på Insta eller YouTube. Det har været en vild sommer i år. For der har været VM i cykling, VM i fodbold for kvinder, og så har der lige været VM i baddyrsløb. Det er altså 11. gang, at det lidt specielle VM blev afholdt, og her på Amager Strandpark var 500 deltagere mødt op i søndags. 3, 2, 1, værsgo! Konkurrencen går ud på, at man skal nå igennem så mange poster som muligt på en time. Og der var blandt andet udfordringer til lands og til vands. Fælles for de her udfordringer er, at baddyret skulle medbringes til alle poster. Den vigtigste forberedelse, det må være baddyret. Det er det, der skal trænes godt op. Og folk var kreative med deres baddyr. Her er en krokodil, en indhjørning, og nogen havde taget en drage med. Og den vigtigste taktik til løbet var egentlig bare at have det sjovt og være fjollet sammen med sit hold. Yeah! Det var alt, hvad jeg havde med til jer i dag, og så ses vi jo bare igen i morgen.
Hvad med dig? Hvad er dit yndlingsbaddyr? Skriv det til mig i kommentarfeltet.